I og uden for Sønderjylland finder man mange steder gulvtegl, hvor der på undersiden står H.H. Ditmer Randberg. Man finder dem så langt væk som til de tidligere dansk-vestindiske øer, hvor de kom over som ballast i sejlskibene. Randbjerg Teglværk lå ud til Flensborg Fjord mellem Broager og Egernsund. Den placering var selvfølgelig ideel for udskibning, så man kunne få teglet afsted uden at skulle bakse med hestevogne, som man ellers måtte på den tid. Teglværket var i drift fra 1783 til 1928, og det blev i 1805 købt af Hans Heinrich Ditmer, som var præstens søn fra Broager i øvrigt. Han drev det til at blive Nordens største og mest berømte teglværk. I 1822 rejste han til Tyskland og Holland på studierejse, betalt af kong Frederik den 6. Og i 1823 fik han en Dannebrogsmedalje for sin indsats. Han lærte noget på turen. Han lærte at lave hårdt brændte, vandtætte klinker som denne her. De kunne holde til brobyggeri, slusebyggeri og blev grundlag for en meget stor produktion i mange, mange år fremover. Han udviklede også mange andre produkter. Mursten, tagsten selvfølgelig, men også glaserede sten, figursten, dekorationstegl, som man kan se i dag i huse i for eksempel Flensborg. I 1830 besøgte C.V. Eggersberg, professoren fra Kunstakademiet, Randberg. Han var selv født i Blokrå, nogle få kilometer derfra, og var en bekendt af Ditmer. Han tilbragte pinsen på Randberg, og det resulterede i et af guldalderens kendteste landskabsmalerier, landskabet ved Randberg. Hvis man kigger godt efter på billedet, kan man oppe i det højre hjørne se nogle små bitte skikkelser, som er familien Ditmer. Hans Heinrich Ditmer senior døde i 1848. Hans tre sønner blev alle teglværksejere på Sjælland i Flensborg, og den ene af dem, Hans Heinrich junior, blev ejer af Randbjerg. Men det blev sværere tider konjunkturmæssigt, og i 1883 måtte han overlade det til banken ved en konkurs. På grunden i dag står det, man kalder Randbjerg Slot, som var ejerboligen, som Hans Heinrich junior fik bygget, og som han forlod i 1883 nedbrudt og bitter, kan man godt sige.